Alle læger bør kende tilstanden Cauda-equina-syndrom. Særligt vigtigt er det dog at have indgående kendskab til tilstanden, hvis man i sit arbejde ser patienter med lænderygsmerter. Syndromet er sjældent, men kræver akut udredning og behandling. Forsinket behandling kan medføre svær invaliditet. Tilstanden opstår som følge af tryk på cauda equina, den hestehalelignende samling af nerver lavt i spinalkanalen. Årsagen til tilstanden kan være diskusprolaps, kolumnafraktur, tumor eller epidural ansamling. Diagnosen stilles udelukkende ved den kliniske undersøgelse. En efterfølgende MR-scanning giver svaret på årsagen. Diagnosen stilles ud fra følgende 9 kriterier: urinretention, manglende blærefyldningsfornemmelse, føleforstyrrelser i ridebukseområdet, bortfald af de anale reflekser, slap analtonus, seksuel dysfunktion, slap parese af benmuskulaturen, bilaterale smerter eller føleforstyrrelser i benene, bortfald af akillesreflekser. Det er ikke påkrævet, at alle symptomerne er til stede på én gang for at stille diagnosen. I det følgende gennemgås punkterne. Et vigtigt symptom er urinretention med manglende blærefyldningsfornemmelse. Vandledningstrangen mangler, trods blæren er fyldt. Patienten kan klage over dryppende urininkontinens, som skyldes overløb fra en fyldt blære. Dette udredes med blærescanning, og herefter anlægges kateter af det møre. Blærescanningen foretages efter vandladningsforsøg. Der findes ingen veldefinerede grænser for, hvornår der er tale om urinretention. Raske har dog sjældent mere end 30 ml residual urin. Scannes patienten til mere end 100 ml, må man overveje, om der foreligger urinretention. Exploratio rectalis udføres altid ved mistanke om Cauda-equina-syndrom. Fundene kan være føleudfald, refleksudfald og slap tonus. Seksuel dysfunktion belyses ved at spørge til impotens og manglende følesens på genitalia. Patienten kan klage over lammelse eller tunghed af benene. Klinisk finder man slap parese af underekstremiteterne. Patienten kan dog godt have normal gangfunktion, såfremt påvirkningen sidder sakralt. Der kan være smerter og føleforstyrrelser i begge ben. Specielt findes der nedsat følesans i ridebukseområdet, hvilket er den populære betegnelse for området, der på et par ridebukser er dækket af skind, nemlig skridtet og indersiden af lårene. Undersøg akillesreflekserne, som kan være afsvækkede bilateralt. Undersøg også patellarreflekserne. Cauda-equina-syndromet består af disse 9 punkter. De 3 vigtigste er dog urinretention, manglende blærefyldningsfornemmelse og slap analtonus. Det er vigtigt at huske, at urinretention ikke er synonymt med Cauda-equina-syndromet. I praksis vil andre differentialdiagnoser til urinretention være langt hyppigere. Spørg patienten, om han i forvejen har behov for natlige vandladninger, som det ses ved forstørret prostata. Sådan en patient har typisk bevaret vandladningstrang. Er patienten i forvejen kendt med urininkontinens, vil dette ofte være af stress
eller urge-typen. For at afklare, om der er tale om overløbsinkontinens, som ved Cauda equina syndrom, skal patienten blærescannes. Husk, at urinretention er en ret almindelig bivirkning ved behandling med morfika. Urinretention kan også være smertebetinget, f.eks. fra svære lænderygsmerter. Ved klinisk mistanke om Cauda equina syndrom foretages akut MR-scanning af columna lumbalis. Kontakt din lokale neurokirurgiske afdeling.